senere. Og så skal vi også tale med Patrick Spiegelberg, bedre kendt, eller i hvert fald også kendt som Glamboy P, og hans far, om hvorfor det stadig her i 2015 er særlig svært for homoseksuelle mænd at fortælle netop deres far om, hvordan deres seksualitet er. Men. Nogle samtaler er sværere end andre, og for mange homoseksuelle mænd er den sværeste samtale at springe ud over for sin far. Det er denne YouTube-video med to tvillingebrødre et godt eksempel på. På kun 2 uger er den blevet vist 15 millioner gange. Are you still there? Yeah. I can't hear you. Yeah, sorry. I'm gay, and Austin is too, and we just wanted to like call and tell you. Så kan jeg sige velkommen til jer to, Patrick Spiegelberg, også kendt som Glamboy P, og velkommen til din far, Michael Hellegaard. Tak skal du have. Patrick, kan du kende den følelse, som vi jo kunne se hos de to brødre her? Bestemt. Det var det mest angstprovokerende, jeg nogensinde har gjort i hele mit liv, tror jeg. Og sådan skulle fortælle sin mor og far, at den man var, ikke var helt var den, de kendte. Mm. At man havde holdt noget hemmeligt for dem. Eller... Ja, hvad frygtede du mest, fordi du satte dig ned og skrev det til dem? Ja, jeg var ikke lige så modig som drengene der. Mm. Jeg frygtede, at de blev kede af det, at de følte, at de ikke havde været gode forældre, eller at de ikke havde skabt et trygt miljø for mig, hvor jeg kunne sige tingene, som de var, og at de skulle føle, at de havde gjort, at jeg ikke kunne være mig selv. Mm. Så du følte både, du løg, og du skrev også, har I snakket om det her med, at det er ikke nogen skyld. Nej, det var vigtigt for mig, at de vidste, at de har absolut ingenting gjort forkert. Mm. Og det handlede kun om mig selv, og hvor svært det var for mig, ligesom at sige, at sådan er verden. Hvad tænkte du, Michael, da du læste det her brev fra din søn? Jamen, vi tænkte, at det var ikke en stor overraskelse for os. Vi havde talt om det i et stykke tid. Mm. Og jeg vil sige, det vi som sådan reagerede mest på, det var Patricks følelser omkring, at han havde svært ved at komme og tale med os om det. Mm. Jeg tror i virkeligheden, det var det, der påvirkede os mest i hele den her tid, der var omkring... at Patrick, så at sige, sprang ud. Der er jo også mange følelser i det her. Det fornemmer man jo også, når man ser de to tvillingebrødre her. I skal lige prøve at se, hvordan deres far reagerer på beskeden. Ja. Yeah, I appreciate that. It's what it is, you know, you're living your life. That's all you can do in life, is live it. Yeah, right. Yeah. You know, I love you both. You know, that'll never change. Yeah. Michael, hvor meget minder den her reaktion om din egen og dine egne følelser? Jamen, det minder faktisk, det er ret spot on i forhold til, hvordan jeg havde det, og hvordan jeg husker, at jeg reagerede, da jeg talte med Patrick om det. Nu sagde du jo også selv før, at I havde det lidt på fornemmelsen, og Patrick er jo heller ikke som de fleste andre drenge. Vi har jo nogle billeder af dig, Patrick, fra da du medvirkede i Melodi Grand Prix sidste år. Hvorfor spurgte I ham egentlig ikke bare, om er du homoseksuel? Jamen, det gjorde vi ikke, fordi da vi begynder at tale om det er en mulighed, at det er sådan, Patrick han er, og det er sådan, han har det, så... Så havde vi samtidig også en snak omkring, at det var vi okay med. Altså, Patrick var jo ikke anderledes for os. Han var stadigvæk vores søn, og vi var lige stolte af Patrick af den grund. Mm. Vores kærlighed til Patrick blev ikke mindre, fordi han er homoseksuel.
så vi vil ikke have, at, at det kom til at spille en rolle, om Patrick var det ene eller det andet. Altså. Og man fornemmer jo også tydeligt, når man taler med jer to, at der er enormt meget respekt og kærlighed, gensidighed i det her. Men Patrick, du har jo også sagt, at når du taler med andre, og der er også andre drenge, der er kommet til dig, andre homoseksuelle mænd, efter at du ligesom er sprunget ud og stået ved det, at det er jo langt fra så nemt og så lykkeligt som i jeres tilfælde. Altså, hvad er det, de siger til dig om, hvorfor det her er så svært at erkende det over for deres far især? Jeg tror i høj grad, at det handler om, om at ens far er samme køn. Altså, mor er den måske den bløde, og, men mænd især, har oftest en sådan meget visuel seksualitet, og den kan man jo også mærke på sig selv. Altså, når jeg føler en tiltrækning af en anden mand, altså så... og det genkender man jo også af sin far. Mm. Altså, hvad er det for reaktioner, de her mænd får fra deres fædre? Jeg har haft en lille gut, der har været 15, eller sådan noget, da han tog mod og sprang ud til sine forældre, hvor faren bare svarede sådan, det kan du slet ikke udtale dig om endnu, min søn. Det vil han ikke høre tale om. Mm. Og det er faktisk lige der i den alder, at man udvikler sin seksualitet, og det er jo ens i alle mennesker. Så det er virkelig tragisk, at han ikke kan få lov, på trods af, at han faktisk er modig og viser sine forældre den tillid. Ikke? Jeg vil sige tak til jer begge to, fordi I kom og fortalte om, hvordan I har håndteret det på en rigtig fin måde. Og bliv siddende lidt nu, fordi nu skal vi høre fra Sex og Samfund om, hvordan de oplever det her. Skal vi velkommen til, Jeppe Hald. Du er projektleder for Sex og Samfunds telefon- og online-rådgivning. Hvorfor er det, at det kan være særligt svært at springe ud over for sin far i forhold til sin mor? Jamen, i virkeligheden er det for mange svært at springe ud over for begge forældre, men der er mange, som i forvejen er vant til at snakke om nogle lidt mere intime emner med deres mor. Det kan være sygdomme, for eksempel, at man skal til lægen, og så går man til mor og ikke til far. Mm-hmm. Men det kan også have noget med kønnet at gøre, i kønsidentiteten, at man måske føler, at som søn, så skuffer man sin far mere. Og hvad oplever I ellers, de der bekymringer går på, når unge henvender sig? Jamen, de er meget bange for, at deres... Altså, først og fremmest er der mange unge, der generelt er bange for, at deres forældre skal blive sure i forbindelse med, at de udvikler deres seksualitet. Mm. Men for unge homoer er det tit sådan, så at de er rigtig bange for at miste deres netværk, deres venner, deres familie. Det er sådan en stor mørk tåge, de ikke rigtig kan finde vej igennem. Alt er mørkt. Nu hørte vi jo også lige Patricks far Michael her sige, at de havde snakket om det derhjemme, og måske havde der været en mistanke. Hvis man har en mistanke som forældre... Vil det så ikke gøre det hele nemmere, hvis man bare gik hen og sagde, hov, Patrick, der er noget, vi lige skal snakke om? Jo, men det er ikke sikkert, at den unge er parat til at blive konfronteret med det endnu, er parat til at tage springet, når forældrene synes, det er en god idé at snakke om det. Tværtimod er det måske en god idé som forældre, når man får mistanken, at begynde at lægge nogle føler ud, sådan hvad det hedder, begynde at snakke om, at man kender nogen, og det er fint, og snakke om, hvis man ser noget på film eller tv, eller prøver at finde nogle ting frem og lægge hjemmet, der handler om det, sådan, så man ligesom sender nogle signaler. Og nogen ligesom kan sige, okay, der er noget her, som mor og far har hentet frem. Ikke? Og hvor tidligt skal man begynde på det? Det må du meget gerne begynde med, så tidligt som muligt. Altså, det behøver jo ikke handle om seksualitet fra start af, men fortælle om, at der er flere måder at leve sit liv på. Mm. Godt. Hvis man nu som forældre sidder og tænker, vi har det bare rigtig svært med det her, hvordan skal man så gribe det an? Jamen, hvis man har det rigtig svært med det, så må man jo først og fremmest finde ud af, hvad er det, går det mod vores værdier og sådan nogle ting. Ikke? Men man kan jo hente støtte i forældrepjæs fra Sex og Samfund, for eksempel. Man kan bede skolen om at inddrage det i seksualundervisningen, hvor at det at vise mangfoldighed igennem de undervisningsmaterialer, man bruger, kan være en god løsning. Altså hele uge 6, som Sex og Samfund medvirker til næste uge, har det her sådan, implementeret på alle niveauer i skolegangen. Jeppe Hald, tak skal du have, fordi du lige kom og ville give lidt gode råd.